Sammen med Nicholas Westwood Kid, og jeg har et spørgsmål til dig. Hvad er din yndlingsrøger, hvis du skal bruge noget rigtig ordentligt? Vi ved i hvert fald, at klumpens yndlings er skum. Hvis jeg skulle skum, fucking elsker White Widow eller Bubblegum. Okay. Fordi det er bare, man får det sådan, griner af det. Og hvis jeg skal ryge hash, jeg elsker hash mest. Men Tardis, helt frisk, blød, læreagtig Tardis. Hvor man bliver sådan høj, hvor man ikke skæv, hvor man bliver høj. Det kan man ikke sige nej til. Hvor mange penge har du højst brugt i byen? På den hele aften? 2.000 kroner, tror jeg. 2.000 kroner? Og så græder jeg også, der er vågen. Hvor var det henne? Mig og Shemel var ude og spille dumme. Okay, hvad synes du om dine reaktioner? For eksempel for Jules og sådan noget, folk siger, at du... Jeg synes, du er ubehageligt. Ja, det synes du ikke, at du ikke har nogen fremtid, fordi du bare kører på dit eget pladeskab, når du bare kunne være sell-out og tjene en masse penge på det. Jeg vil hellere... Jeg søger 1000 gange mere anerkendelse end penge. Ja. Penge er så fucking penge. Det er virkelig kedeligt. Er det fedt, tak? Men, selvfølgelig vil jeg have penge. Ja. Og det er også en ærlig begge. Det er sådan noget, selvfølgelig vil jeg have penge på min konto, så når jeg er på rejse, så vil jeg gerne rejse. Hvis jeg vil have mad, så vil jeg gerne have mad. Men bare se, og det er også, hvis du har snakket med nogle uger siden, jeg fik en tiltrækningskraft af penge. Mm. Det gjorde jeg virkelig. Og det er bare gået op for mig, at det er så ligegyldigt. Hvis du har penge til huslejen, penge til mad, penge til at kunne rejse en gang imellem, så er dit liv fuldendt. Og så skal man ikke tænke mere over penge, for penge er virkelig usundt. Hvordan har du det med, at folk for eksempel plantede de face på t-shirts med Mickey Mouse på og sådan noget? Der er et eller andet firma, der har trykt mit ansigt med Mickey Mouse. Og tro mig, det giver mig noget. Og det skal du komme på din fucking blog. Mine drenge, det kan godt være, at jeg ikke er den bedste slagsbror i byen. Vi kommer i din lejlighed og tager alle dine trøjer, hvis du ikke snart ringer til mig. Okay, sikkert. Lidt klasse. Ja. Et ekstra ting, hvor street er Fila og Kappa? Fila går konkurs, så det er det mest streety i verden. Fila gik konkurs for et halvt år siden, måske 8 måneder siden. Og jeg elsker Fila. Kan I ikke huske, hvor sød det var? Når mine forældre købte tøj. Fila var fucking bumpen, da man var lille. Og jeg synes, Fila er det mest swag, der findes i verden. Du har også rocket Fubo og sådan noget? Eller hvad? Nej. Nej. Aldrig. Men Fila. Jeg brugte et halvt år. Jeg får sponsoreringer sindssygt mange på tiden, ikke? Ja. Heldigvis LeFix. LeFix? Er det LeFix, skål? Det er LeFix, det er. Det er et sindssygt dumt mærke. Ja. De er så seje. Og Carhartt hjælper også Woodwood og Cinefix. Woodwood? Ja. Okay. Jeg går meget op i, fordi at der er mange, der sponsorerer, ikke? Men jeg går virkelig op i, fordi jeg har aldrig gået op i sådan noget. Men jeg går bare virkelig op af, at det er LeFix, Woodwood og Cinefix, som er danske, københavnske mærker. Ja, det er bare det er fucking sejt, mand. Selvfølgelig vil det deres tøj på, jeg vil reklamere for dem. Ja. Uanset hvad. Men Fila, det kan man ikke blive sponsoreret af. Jeg brugte et halvt år. Jeg lavede en alvorlig ansøgning med bødler for Roskilde, bødler for Distortion, bødler for de største koncerter, jeg lavede. Og så Benny fra LeFix viste jeg, hvor han fortalte mig.
det går konkurs for lang tid. Jeg har en kæmpe indtægning på den her størrelse af papir. Må det ikke, og det er det, jeg har brugt mest tid på. Det er det, du har brugt mest tid på. Hvem er så mest street? Pia K eller Søren Ryge? Pia K er fucking klar. Du har kysset min chanel. Du skal bruge mig i aften. Du har der er masser af kebabdæk, så der er masser af natklubber. Hvad vil du gøre? Jeg vil sige sådan, hey, jeg skal lige på toilettet. Så vil jeg daffe, så vil jeg tage hjem, så vil jeg købe mig en ny computer, en ny preamp, en ny mikrofon. Sindssygt meget lækker udstyr. Og så vil du høre om næste gang, det må være det. Hvad er indbegrebet af en lyddreng? Det er sjovt. Det er faktisk et fucking godt spørgsmål. Fordi at mig er Top Gun, lyddreng i reggae-verden og grime-verden. Det er altid blevet sådan noget soundboy, killer soundboy. Soundboy har altid været sådan noget nedladende. Hvis du er soundboy, så er du en tag. Det er også det krise, I sagde. Ja. Men mig og Top Gun gik meget op i, sådan, jeg er lyddreng. Jeg kan ikke gå for det. Jeg er lyddreng. Top Gun er lyddreng. Klumpen er lyddreng. August Ilok er lyddreng. Jamel er fotograf. Men også gik mig og Top Gun meget i, at vi satte en ære i at være lyddreng. Mm. Og nu er det et ord, som alle rapper bruger. Det er kun godt. Jeg bliver lydmand en dag. Det er ikke i dag. Det er måske heller ikke næste år. Jeg ved heller ikke, hvad lydmand. Men lyddreng er bare sådan et godt ord for at tage en mikrofon, lyddreng, om du laver lyd. Lyddreng er bare et godt ord, fordi det er ægte. Ja. Jeg er lyddreng. Jeg er lyddreng. Ja. Cool, man. Giver du give et shoutout til sidst til A Machine Life? A Machine Life! Det er kæt. Der præsenterer Chef Records. Du forstår ikke de piger, de kalder dig en luder. Så du tror, du kan være vores kvinde. Men vi smider hjem. Ja. Okay, hvad er din yndlings porno hjemmeside? Pornhub. Pornhub. Eller I fucked. Helt sikkert. Det var kæt. Tak for det. Du har kysset med kid.